godt, hva'? Troede du skulle skide i min have, hva'? Ditte Jensen, jag var flytta till Island. Danska kunder. Ja, jag är ny navgranitten av Sweden. Kan vi hjælpe på at finde kortene? Det ved du godt, ikke? Det er den røde orm. Røde orm, min røv. Kender alle sammen historien om røde orm. Hvidkæde er skadet. Vi har brug for transport nu. Du var ansvarlig for Kabul. Du var chefen dengang. Det var dig, der tog alle beslutninger. Så er det nok. Så er det nok, Janne! Hvis du vil ud, så skal det ske på den rigtige måde. Den rigtige måde for hvem? Hvad er det for nogle kemikalier, du vasker din bil med? You fart in the face of your child, Magnus. Kári minn, ætlar ekki að heilsa gestin? Do all your children have these things? iPads, iPhone, all the gadgets. Ja, ifølge husreglerne, så må man ikke spille høj musik efter kl. 12. Og kl. 10. Du er under stregen. Ditte Jensen, anmeldt i tilfælde af hærværk. Dernede var vi alle under stregen. Kulturløse idioter. Jeg har tilbydet dig en løsning. Du kommer ikke til at ødelægge det her. You're always welcome. Top therapy. I need some help. Thank you for helping. You're a very good woman. Jag är kona. Dansk kona.